Klokken var efter middag lige i to, men når jeg ser ud af vinduet, ser jeg hele bølger tit. Og vintersprøj, der sprøjter hver en ud af sige vinduet. Man kan næppe holde stille, når man bliver blæst ud. For sommervejr og mange tider, de går så mange dage. Men jeg vil hellere lære noget at være i et vintervejr. Jeg vil have julefrokoster med mig julesnaps. Hvad sagde du, Minik? Vil du gerne have kryddersild? Ja, så en masse dværg, de små dværgene i et sangalbum. Og den lille sekretær, der siger, ja, Jim Lyngvild. Bare ude i byen og fandt en, som jeg kunne lide. Hun var nok ikke så hot, men ja, man må jo tage, hvad man kan få. Da Miltank fik kopier i røven på sig selv, så var jeg solgt, og jeg sagde, det er dig, jeg skal få. Juledrik og tranebær er gøjl, hvis det giver mig opkast. Men jeg vil nu tænde lidt på en fanta og bælle den ud over hovedet. Jeg vil have julefrokoster op og se på Mickey Mouse og mig Anne Staus. Jeg vil have stags, der kommer godt, og det kan smage godt, så jeg kan pynte dig med repsen, når det bliver ind i marts. Benny, os to, og jeg tager ikke fejl. Hej, jeg er Martin Jobtræning. Jeg tror sande, vi har noget til fælles. Hvad sagde du, Thomas Blackman? Og vores venskab aldrig vil forældes. Johnny, let's go, og jeg tager ikke fejl. Lalalalala. Jeg kommer at syge engelsk. Hallo, engelsk stuepige ved navn pork i selleri. Engelsk stuepige og en masse omelet til mig. Engelsk stuepige, der hejer Mia henne fra Sønderholm. Jeg er en fri fugl og færdig. Jeg gør det aldrig mere. Jeg er en fri fugl og færdig. Det er Torden, det er Lynil, og så er det Kasper. Vi ser på tv-glag, men vi vil hellere have en bærbar. Oh ja, jips op star, Mickey Mouse og Klopit. Vi var ikke 180 kilo, men vi kan godt lide sild. Sommer og sol, livet og blæsten, den dufter kaprifol. Sommer og sol, ville gerne ud i sol. Det kommer til at blive ugen Jim Lyngvild, så jeg tænker på det bedste jeg ved. Sommer og sol, livet og blæsten, jeg vil fange suikun. Sommer og sol. Kok. Der bor en bager i gamle gage. De går i
De går i rækker med mange køer, og så kan de lige at vi løber. Så går vi hen og bestiller wienerbrød. Det er hammer, hammer fedt, og så vil vi se, og så vil vi se Morten Kok går rundt i det blå. Jeg tror også på det. Vakka, vakka, ham, ham, nav, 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 nav. Ja, ja, hvad sagde du, lille Lance? Det er hammer, hammer fedt, og jeg grejer lige om lidt. Manden er god. Gå i form næsten tre. Hvad sagde du, hvad sagde du, hvor Lars Løkke? Herlighed, det bliver til toga i dag. Min klunker, de har to kugler. De har to kugler. Min klunker, de har to kugler. Heartbreaker. Jeg siger da lige hallo, og lige et øjeblik. Der er der ingenting, der kommer om på scenen. Om på scenen er call me number. So call me maybe. So here's my number, so call me maybe. With we... Victory Bell og Maja. Nej. Og Maja. Bænksmør, vil du gerne have Victor? Victor kommer nu fra Polen. Friske fars og frikadeller. Giv mig Maja, giv mig også til. Giv mig også til den måne. Bil. Jeg kan huske det samme. Det er mig, det er dig. Vil du gerne til en hej? Det er mig, ja, det er dig, og det er mig. Det er sommer, det er sol, og det er lørdag. Men der går dage, hvor man ikke ved, hvad det er. Det er sommer, det er sol, og det er lørdag. Måske vil du også have rotør. Altså, I like to move it.
I like to move it. Det danske land, det skal bestå. Ja, ja, det sagde de i går. Men jeg er glad for min cykel. Jeg er glad for min cykel. Hvad sagde du, da du tog min trolddomshat? Jamen, hvad sagde du, da du tog min trolddomshat? Det danske. Livet er ikke det værste, man har, og om lidt er sommeren varm. Skulle du gå færdigt, så kom med mig til parken her i sit. Vi går på Glasgow, Glasgow. Vi går på Glasgow, Glasgow. Jeg siger gymnastik, kom så med, lille Chris McDonald. Jamen altså, den er så lang. Jamen, jeg er din lyngvild.